Her er et sammenklip af alle de sange, som beboerne hjalp Olsen med at skrive i afsnit 39, En vise ved bordet. Et af mine absolut yndlingsafsnit. Rigtig god fornøjelse. Sidder sammen, fryd og gammen, dig og madammen, fjeder hammen. Nej! Nu er vi samlet her ved sølvbrylluppet, omkring den hvide du af hvid damask. De 25 år er nået i sluppet, hvis Gud og mor kan stadig holde fast. Vi råber hurra, da-dum, da-bum, hurra. Der var en Hilbert, og han var Vildert. Ja, der er den. Hilbert og Vildert, ja. Han fik en kone, og hun hed Rimer. Nu ringer klokken til fest i dag, for vores par i vores midte. Derfor vi hejser jo vores flag, for de holdt sammen at i midten. Og efter disse 25 år, så sidder hun med sølvaks i sit hår. Hvad er det, slutter? Med laks i håret. Rimer og blånet hår. Hvor fruerne blåner. Sølvaks, det er symbolsk. Ja, sølvstænket i gyldne lokker. Ja, det er godt. Bare videre, du. Hjerterne bandt, vejen de fandt, og livet lykkeligt i håndshøj. Nu kommer andet vers. Det har Clausen selv skrevet. Som to varaner i samme bur, de fandt i mange år jo lykken. Og når han solgte en ny støvsuger, så var der steg i deres køkken. Og de formerede sig pø om pø, og fik 3 haletusser, før de gik i frø. Og der var ej aber dabei, undtagen Hilbers med betrykken. Der er 8 vers til. Ja. Mægtig, Claus. Mægtig. Du, jeg læser resten. Hilbert, han var støvsuger betvinger. Han stak foden i sprækken og sagde dag. Så sugede han støvet af hendes vinger. Men hun sagde, Hilbert, sagen er klar. Lykkelige par. Uheldig det var jeg. Lykkelige par. Jeg misunder jer. Jeg misunder sgu ikke Hilbert noget som helst. 25 år nu hen er runden. Der er stadig sug i Hilberts rør. Så er det godt, Egon. Det er hjem med skriftet over sofaen. Nå, så kan det også være det samme. Der er heller ikke mere. Det var bare sådan en prøve. Jamen, så er det vist mig. Du skal rejse dig op. Stryge håret ned i suppen. Se dig hadefuldt rundt og sige: I lyst og nød. I lyst og nød og tik og palisander. Med tæppe fra væg til væg, fra Herodes til Pilatus. Mellem grønne planter af polyvinylklorid. Og superelliptiske frikadeller. Røde lampeskærme og psykofarmaka æder vi dagene i os. Fordøjer dem under søvnens anæstetisk-statiske saneringsmodning og kvitterer dem i det grå gry. Trækker ned og går videre i op til 25 år i lyst og nød. Tja, tja, tja. Bo, du kan nu sige det. Må vi skylle? Sankt Quentin og et ægteskab er et.
Man sidder i sit bur og får sit fedt. Hvis ikke man en skønne dag slår klik og springer i et heldigt øjeblik. Men Hilbert springer ikke, han er sød og nyder stadig rimors vand og brød. Har vrisser løs en lille sølverbrud, men gommen han vil sidde tiden ud. Nu har de sammen levet i 25 samfulde år. Og hvis dog nogen finder på at sige, at det er længere dele seng med videre bord, og at så mange får en ny kost, der kunne feje noget bedre end den gamle, så var det ikke Hilbert, der var sådan, for han holdt fast ved sin lille mor, Rigmor. Det er fandme livet, Maja. Værsgo, Bo. I dag er det en glædesdag, og derfor hejser vi flag. For Hilbert og Rigmor, de to, der gav hinanden deres tro for 25 år siden. Så fik af børn de trænde træ ved hjælp af den rare jordmor. Og hun blev mor, eller måske var det Hilbert, der blev far, siger han da selv, han tror det var. Hilbert og Rigmor, de gik sig en tur, den sædvanlige tur. Vejen var lang, og meget den brang. Den brang, ja, et ægteskab sprang. Skåler til lykke, farvel og tobak. I skal fandme have tak. Tak fordi I så med.